Tada! Sådan. Nu er den der. Her. Tada! Sådan. Du kører. Det er fantastisk. Og hvis du vil se lidt bagved, og så kan man jo klikke hernede også. Så klikker man lige der. Så kommer man lige på deres education. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Godt. Jeg gjorde det sådan her. Det der i virkeligheden har fuldstændig har kludet rundt i det, det er, jeg er blevet nødt til at finde ud af præcis, hvad kanalen hedder. Og YouTubes kanal kan jeg simpelthen ikke, den der hedder YouTube Education, den kan jeg simpelthen ikke finde navnet på. Det er den her. Jeg tror måske, den hedder Edu. Jeg tror måske, den hedder Education. Det virker ikke. Jeg kan ikke fuldstændig vide. Der skal ikke være noget hernede i playlist, og så har jeg rettet lidt på størrelsen. Sørget for, at det er det rigtige navn, der står der. Brugt en iframe. Jeg ved ikke, hvad der er forskel. Jo, jeg ved godt, der er forskel på de her to, tre, fire forskellige. Men jeg ved ikke, hvad forskellen består i. Den virker i hvert fald med den her. Nu skal jeg lige teste med de andre. Og så har jeg klikket der, hvor jeg synes, at der skal klikkes. Og linket til kanalen. Og så trykker jeg igen. Og så virker det. Så, ja.